Så har jeg lige en kort video om, hvor jeg er gået i gang med at bygge min egen om til venstrestyret i stedet for højrestyret. Og nu er jeg gået i gang her, kan jeg se, at det er et noget større projekt, end at man lige sådan har gået og tænkt, det var. Og jeg kan se, at skærmen den skal ikke få god her på min telefon mere, den er lidt grættet. Nå, det var sådan noget som viskeren. Der er der luftindtaget, sidder simpelthen i den anden side også, nede i tunnelen dernede. Der er hullet derinde, man kan se ind under kan man se herovre, der er luftindtaget til varmeapparatet. Og det sidder jo simpelthen i den anden side også, når det er. Og det beslag, som sidder der, skal skæres af. Og der skal skæres af fra den anden bil af, som jeg er ved at have godt strippet herovre. Der skal jeg skåne det af, og det skal sættes svejses i hernede selvfølgelig. Og der skal laves huller til viskermotoren der. Der skal svejses nogle møtrikker i her, eller så jeg tror jeg sætter måske nogle alu-gevindnødder i, så der er gevinder. Og det hul heroppe skal lukkes igen bagefter. Og hullerne derovre, dem tror jeg, at jeg sætter propper i. Men jeg er rimelig sikker på, at det her det bliver nødt til svejs til for at forstærke det, hvor det her viskermotoren sidder. Så det svejser jeg. Så skal der selvfølgelig svejses huller til herovre. Og der skal laves nogle nye svejses nåder til der, og laves nogle nye huller til selve rataksel og bremseforstærker det hele. Så kan vi lige prøve at se herovre på den anden, hvordan det ser ud. Så der bliver selvfølgelig en masse andre ting. Udover det er alle bremserør. Alle bremserør passer ikke. Og det passer simpelthen heller ikke fra den anden, fordi bremseforstærkeren er ikke det samme. Så jeg egentlig tænkte mig, at jeg lige kunne tage bremserøren fra den anden model, og så sætte dem på, men det ser ikke ud til, at man umiddelbart lige kan, men det ser jeg lige, om jeg kan, ellers så laver jeg nogle nye. Men det er jo bare, jeg vil helst have haft, at det så originalt ud med stålrør i stedet for kovrør. Men det kan ikke ske, at jeg maler den så, eller får den lakeret selve kovrøren, så det er sort i stedet for. Den sælges meget fin ud, den her Donnerbil. Den er simpelthen fra 1995, og den ser ikke særlig rusten ud. Den her, den må vist næsten være blevet skiftet en gang, fordi de plejer altid at være helt rustet væk, og den ser simpelthen ganske ny ud, den her. Simpelthen en original Subaru-del. Jeg kunne ikke lige løsne skruen der nede under til kofanger, så jeg bare skåret en kofangerstykke, men det var ligegyldigt, det skal ikke bruges. Jeg tror, jeg gemmer noget af bilen her. Jeg ved ikke lige helt, hvor meget jeg gemmer af den, men jeg tror faktisk, at det skærer noget ud med nogle vanger og noget, fordi det ser så pænt ud, og så det kan godt ske, at jeg gemmer det. Også, altså den over det hele, der er ingen rust i, jeg har lige pillet begge forskærme af, ligger derovre. Og døren piller jeg over af, men der er også noget som paneler, altså noget kan man, jeg ved ikke, det kunne man da godt skære i, hvis det var. Her inden er også ved at være ryddet. Der skal selvfølgelig svejses alle de her beslag, som det beslag, der sidder her, skal flyttes over i den anden side. Der sidder noget til pedalerne, og der sidder nogle gevindstinger og sådan noget, der svejses de nede i bunden, som styrebokser og så videre, det har fat i. Ledningsnettet, det bliver noget omstændigt. Det ved jeg ikke lige helt, hvad jeg gør med endnu, men om jeg måske skal se, om jeg kan finde noget andet, men det ser jeg lige, hvad jeg lige gør. Det ser jeg, når jeg kommer i gang med det. Men herinde kan man se, der skal jeg have svejset op under her. Over i min, der er der hul her, fordi varmeapparatet sidder herovre, så det er der luften det kommer ind. Det er selvfølgelig over i den anden side, der er en vandafledningskant på, der skal laves derovre og noget. Det er sådan noget omstændigt. Så fandt jeg ud selvfølgelig, jeg har købt en, hvor det ikke er hydraulisk kobling i. Så pedalerne passer simpelthen ikke. Men ski med det der bestiller jeg nogen fra en STI, og så får jeg også de der fine alu-pedaler. Så det gør jeg også. Jamen, det er jo nok lige det for nu. Kommer noget senere.